Det må være på Møllers Have, man kan se det herude også jo, ikke? Det store stykke der. Jamen, det var sådan, men der kørte vi jo alle skrald og alt sådan noget ud. Ja. Og lidt fra sukkerroerne, Ja, det er jord fra det er jord, ikke? Ja. Der blev også kørt derhen, og der fyldte det ud efterhånden, jo, ikke? Efterhånden, ja. Og derfor så blev det sådan. Ja. Og så kører vi så ned med, også med motrive og med haveaffald. Ja, med haveaffald og sådan noget. Ja. Hvad så, det er en ropram, den store, der ligger derhen? Nej. Nå. Det må være noget fra, mens det bygger broen. Nå. Men så er der den bro foran. Ja. Er det den gamle bro, vi havde? Det er vel Edvards bro, ikke? Så ved så vi kaldte det. Ja, det må det næsten være. Vi synes fandme, det var så langt. Nå, jamen det må det være. Der går jo ind der. Ja. Ems, det er tanken, der var nede af hans tanke. Ja. Det kan man sige. Jamen. Fordi der er for helvede, jamen det kælder et billede. Jeg kunne sige det, så det er jeg også. Ja, det kunne du. Det er jo dit billede, jo. Nå, ja. Det er dit billede. Ja. Nå. Hvor var den der Ems fra? Ja, det var Demsul, det var... Demsul var det i Holland, eller Tyskland, eller andet sted, eller noget. Det her, det er jo tang. Jeg ved ikke, hvad fanden det betyder, det der Demsul, jamen der hører den hjemskrevet. Ja, men hvor det ligger hen i verden? Nej. Ja, det kunne godt være måske holdt... Nej, ikke med det flag der. Jeg tror jeg tror fandme, det var. Jeg er ikke sikker på, at det var en hollænder. Nej, det kan jo. Jo, det kan det godt være, fordi de har jo også vandretsdriver. Ja. Det kan det godt være, ja. Ja. Du kan man ikke se flaget. Nej, det kan man ikke. Nej. Og det var så... Ja. Og så er der en der hedder... Den Steiermark. Steiermark. Det var fra Østrig. Og det var fra Østrig. Ja. Og så er der en der... Hvad er så det er Frida. Frida. Fra Marstal. Fra Marstal, ja. Og den lå herude, der var iset inde. Nå. Ikke? Ja vel. Ja, det var godt, og så kunne den ikke komme længere. Nej, så kunne den ikke komme længere. Nej, og så kan du nok også se, at der ligger is i spor. Ja. Nå, det er derfor. Ja. Aha. Og det er så bare... En gammel havn. Ja, det var sådan en rigtig gammel dag. Ja, det er sådan set også nu ud nu. Helt gammel er det ikke, for der ligger jo nogle kutter. Det gør der, ja. Det. Så det var der ikke. Så gammel er det heller ikke. Nej. Og så er der nogen derude. Hvem er det så? Ja, det er min far. Det er den isbåd, han havde. Ja. Ikke? Og den anden, dengang der havde vi en toller, eller en toldopsynsmand. Ja. Ikke? Og det er ham? Nå, det er ham, og okay. Han var, der var været flere, men han hed, det er så ikke, Jeg er ikke sikker, om han hed Wittmann. Nej, det tør jeg ikke garantere for. Nej. Nej, men den der... Men jeg kan huske, Edvard havde sådan en, vi sejlede på også. Ja. Og det er så Kodan. Det er Kodan, ja. Ja, det er et kostbillede. Ja, det er så meget godt, hvad det er Kodan. Og så er det snevejr. Det er oppe på banen. Ja. Og alt det sne, forstår du. Så der var fuldstændig lagt til med sne. Ja, med is. Ja, med is. Ja. Og så det blev sne. Hvad årstal har det været cirka, det der? Hvad årstal? Ja. Kan du huske, der var to lån, Hans og Charles, fiskere hen fra Frankrig Laderbad? Nej. Nå. Men nu skal jeg fortælle det. Og så blev det østenstorm. Ja. Og så begyndte det at fyge ud fra Sunde. Og det lukkede fuldstændig banen. Ja. Okay? Mm. Og der var de jo selvfølgelig skære sporene fri. Så alt disponerede mandskaber, de kunne skaffe ned fra fisker og alt, der var sådan, der kunne altid gå op og så være med at skovle fri. Aha.
Men man kunne jo ikke bare skåre det op, det stod det sådan. Det begyndte med, at vi skar indvendigt ved stationen. Ja. Det blev kørt væk. Og så er det næste spor, det er det der. Det laver vi op imellem spor og stationen. Ja. Nå, og så er det næste spor, der smed vi sneen. Altså, vi smed sneen sådan over og flyttede. Hele tiden, ja. Og der var Hans og Charles. Men Charles, han var fandme ikke været til, der lå pjat. Så fandme der ikke smidt sneen derovre, så skal vi flytte den igen. Nej, det var da også noget værd. Ja. Har blev så sagt, gik hjem. Han skulle ikke være med. Nå. Nej. Så er der de der kærlige. Ja, det var jo så til venstre, det er jo Hans V. Ham den lille med skovlen. Ja, lille. Kraftigt med en stor. Ja, det var han da. Nå. Og så er det Møller. Bagved det, ja. Og bagved det Hejer. Og han der kan jeg sgu ikke huske, hvad han hed. Ham med der griner. Ja, ham der holder med hånden sådan. Ja. Nej, det ved jeg ikke. Nå ja, det er Hejer. Ham der, nu kan jeg da godt se det. Ja. Ja. Bagved. Ja. Og så den, der står foran, det er Knud Hovslop. Knud. Alfred Knud. Hans far, han var i sin tid billetør på færgen. Hovslophold. Hovslophold, det siger mig et eller andet, ja. Ja, og lidt af Græs far, Magnus. Græs Bank dernede. Ja. Magnus. Nej, men ham har jeg ikke kendt. Nå, ja, Magnus og Hovslophold. Nå. Ja, de var brødre. Og de var brødre. Ja, og Hovslophold, han var bromand over på... der var bromand over på den anden side i færgen, ikke? Ja, vel. Og så blev det nedlagt, så kom han ned over på den side, og så blev sejlet. Han var jo fast derovre, bromand der, ja. Og passede det. Nå. Da der så kom nogen, de skulle have en ekstra færge, så havde jeg så det store flag, og det gik altså ud på broen, så stod der sådan der, ja. Og så kunne de så se det her nedefra. Så var det en ekstra tur. Ja, okay. Ja. Altså kørte de jo fast ture. Ja, de sejlede over, Ja. Men hvis så kom nogen, altså de ville ikke vente, så stod han. Hvad så det, man kan sige, det er baggrunden? Noget maskineri eller ja, hvad? det er til venstre. Ja. Altså, ja, det er i sin tid at råaffaldet fra Møn, eller fra Stege Sukkerfabrik. Ja. Det kom jo hertil. Ja. Og der kører det byggen der, det er en lille vejerbo, der var der. Ja, det er den, der er der nu også, ikke? Ja. Og det var togvægt. Aha. Der kørte banen og vejede det væk. Aha. Og altså, roerne, de kom jo med prammene. Ja. Og så blev de læst op i siloerne, og så kørte de op, og så købte de så... Ja, så transportvogne, det. Men og så til bøllerne herhjemme med hestevogne, så der kørte det ned. Det var bare et stykke. Ja, det er altså sådan en elevator. Ja, det er en transportbånd. Ja. Ja, det var også fordi det er, der kan du se. Der er meget af dem med. Ja, der kan du se. Men det har jo også været voldsomt, jo. Ja, men det var fordi helt sundet. Ja, det er klart. Så er der kommet meget sne ind. Ja. Og det der, det er inde i gården, færgehuset. Altså færgehuset? Ja, det Skipper Hansen og hans kone. Ja. Altså det der ligger ved vide nu. Ja, altså dernede, hvor lejer den der? Ja, det er lejers bolig. Nå. Ja. Okay. Og det må jo graves. Det kan du det kan jeg godt se. De har været et. Ja. Og så står der en derovre bagved også. Ja, hvad fanden er det? Fordi der har så også været 2 familier dengang. Ja. Jo, det var, hvad fanden var det så, han hed? Han var over på Lindholm. Også selvfølgelig. Og hende der, hvad fanden var det? Det kan jeg sgu ikke huske. Nej, det er det også. Nej. Men det var Skipper Hansen og hans kone. Skipper Hansen. Nej, så er det med færgen, eller? Ja, jeg har Skipper færgen. Ja. Og så er der en fiskskutter deroppe på land. Ja, så det er jo også om vinteren. Ja. Der træk de jo... Bundet op, ja. Mange der i hvert fald jo, ikke? Jo. Ja. Og det er stadigvæk deroppe på Banegården. På Banegården, ja. Der er I ude at presse halm.
Jeg må lige se. Nå, ja, det er mig. Ja, Og ham, der står op, det er mig. ja. Og ham, der står med kasketten der, står der ikke en mand til? Nej, det synes jeg ikke. Men det kan være, at vi kan se det på nogen. Der er vist nogle flere billeder af det her, tror jeg. Nok. Nej, nu kommer Nej, der læser vi tang. Ja. De kører der ned ved... Ja, det er din far. Det er min far. Ja. Altså, der er mig, der står der, ikke? Oppe i jernbanevognen. Ja, ja. Det er også tang. Ja. Det er far og så Bob. Ja. Og hvad er det så Helle, der er med? Ja, det er. Der er ude der. Ja, og men den anden pige, ja, det er vi kan sgu. Men det er... Ja, det kan jeg sgu huske. Men der er kun én pige. Ja, er mig, der står det op, så? Det er dig, der står der med tophuen. Nå, okay. Så, jamen, så er det altså helt. Ja. Og der er det også. Ja, der er altså ikke det, og det er altså hernede ved Møllers Have, så du Ja, siger. Møllers Have, ja. Altså, det. Nå ja, så er det. Det er hernede på den plads nu, hvor der... På havnpladsen? Ja, hvor bådene de ligger nu, ikke? Ja. Ikke? Og på det stykke, det er det første billede, vi så, alt det, der var fyldt ud der. Ja. Der Kilmar, dengang der fiskede de også tangen op af havnen. Nå. Men forstår du, det blev brugt til at køre ud på landvejen til, der var jo grusebunker på landvejen, hvor der var en bakke. Ja. Så når der kom nogle lastbiler i, så kunne de gå derhen og tage gruset. Nå. Og det blev dækket til med tang. Jeg ved så ikke, det frøs. Så der ikke det frøs. Det er klart, ja. Nå, og så Kilmark, og så tog vi resten, så tørrede vi det ud, ikke? Mm. Det er Kilmark, det er foran Vejmand. Altså ham, der boede heroppe på... Ja. Nå. Og så er der mig oppe i tangrenden der. Ja, Kilmer. Kan du huske, hvad jeg havde til fornavn? Ja, Erik. Erik Kilmer. Nå. Ja. Ham kan jeg også huske. Ja. Og så holder jeg pause. Ja. Ja, det er... Ja, man kan sige en pause. Nej, det var møde. Det står der. Vi var jo 3 selskaber hernede. Selskaber. Der var altså os, som der kalder jo tangeksport. Ja. Og så lå der et skur midt i. Det var nogen, der hed Brødrene Schultz fra Kappel. Aha. Og så var der øverste. Det hed Dansk Tangcentral. Javel. Der lå 3. Ikke efterhånden, men altså, så overtog vi dem efterhånden. Det er noget helt andet. Du siger det øverste. Var det så det, der lå længst ude, eller Nej, heroppe? Nej, det der lå længst. Heroppe, ja. Det lå længst ude, det var gammelt. Det var fars jo, ikke? Ja. Og ham, der sidder længst til venstre, han hedder Chris Henriksen. Ja. Det var ham, der fiskede fra Dansk Tangcentral. Og ham, der sidder på kasketten der, det er Ole Hansen. Fiskeren. Er det det? Ja. Ja, ham kan jeg godt ud. Ja, ikke? Jo. Og ham der, det var direktøren for Dansk Tangcentral. Javel. Og så... Ham, der sidder foran over i Tordjern. Ja, han hedder Holger Brun. Han leverede også til Dansk Tangcentral. Vi var jo faktisk konkurrenter. Ja, det var men det. vi var jo altså ikke mere konkurrenter. Nej. Vi kunne godt slag. Så en sommer, så kom han der, så kom han ned. Ja. Og så siger jeg, så skal du fandme have noget brød. Ja. Og så bestilte vi nu op på hotellet. Ja. Så han havde betalt helt lortet, jo ikke? Så ikke? Aha. Så er der mig, og så var min far, og så er det hele bagved. Ja. Nå. Ja. Og det er lige lidt på hjørnet. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Jo, det var Oscar Ole. Ja, det er far. Og det er den anden direktør for det selskab, vi handlede med. Javel. Ikke? Ja. Og min far. Ja. Der er de også. Ja, og det er jo... I sin tid, der var der Hans Købmann, der sejlede for os. Men så blev han for gammel, så blev det er Leo Petersen. Når det er Leo? Ja, han der står på ryggen til. Javel. Ja, og så er det... hvad fanden var det, der var? Det kan jeg sgu ikke... Det kan jeg kraftigt stå på ryggen til. Ja, det kan jeg kraftigt ikke huske. Det kunne godt ligne far. Ja, det kunne det godt. Ja. Men der er også ham der med vesten, med ryggen til. Ja, det ved jeg kraftigt ikke.
Men det var sådan, altså, vi slæbte tankerne hjemme. Ja, udefra. Ude fra stranden og sådan noget, ikke? Jo. Og der kunne være på båden og på det her og sådan. Men nu ved jeg ikke, om du kan se det, men op på havnpladsen, ja, der står sådan en stor stafot. Jeg kan godt huske, der var den der firkantede jernramme. Bagved lige overfor. Den kommer der nogle af. Hvor det gamle... Men jeg tror, der kommer nogle andre billeder efter også. Ja, altså en kran, eller hvad fanden, der er I ude at hente. Ja, der kan du være det derude langs for kysten, når vi er ude og sådan. Altså. Det må være foran spjert, der ligger det i baggrunden. Ja. Det der, jeg tror også, at vidt det er overfra, jeg kan ikke huske, om det er overfra Bohudsted. Nå, det kan det også være, ja. Eller det siger jeg jo, eller sådan. Og der er den ved at blive også den der hjem. Ja. Og der er også tank. Ja. Og det er ham direktøren. Ja, Christensen. Ja. Så slæver vi det ud på det. Ja. Og det der bro, der blev bygget, og det der op, den første, det er min mor. Ja. Og den dem, der går ned der, det er ham, direktør Christensens. Nå, ja. Aha. Ja, det. Kirke, hvor er det? Ja. Det siger du selv. Ja. Men der var flage uden på enden af broen. Ja. Og det pillerne, de er ved at stå. Ja, så de bygger alt det der sådan noget. Han er ikke gammel motor. Ja. Jeg kan huske, at de fik den. Og det var en storm, hvor taget det røg af det midterste. Ja, det høje, det er på stallen, sikkert. Ja, det holdt det. Ja. Men der kan se den kran, jeg snakker om, det er bagved. Nej, jamen den kran, nej, det er ikke den. Nej, det er en, der rydder op i et eller andet. Har det ikke noget med råhalløj at gøre også, den der? Nå, jamen, ved du, men det var, jo. Det ligner sådan en, der vipper på en eller anden måde. Ja, altså. Den må stå inde på havnpladsen, altså. Nej, det var ikke noget stationært. Hvis ikke den der trekant, det er nogle bundgangspille. Og så det er en kran, de har nede. Og nej, for det er en, der står over på havnpladsen. Den er med på flere af billederne. Det er bare... Jamen, tror... Altså, den jeg snakker om, det er den, der står herover. Det er den derovre. Ja, det er det, du snakker om. Ja. Den høje. Ja, altså det er jo sådan noget, det ser jo ligesom det er noget, der kan vippe. Altså den der, det er en, der rejste op, da du kan se, den er også skrå. Ja, altså nej, den løfter et eller andet. Det er ikke noget med råhalløj at gøre. Nej, ikke det der. Ja, fordi det var altså der, hvor man kan se den tydeligst. Ja. Man kan se den der om bagved også. Jamen, der står der lige været. Ja, altså, jeg ved sgu ikke, hvordan... Der er ikke rigtig nogen gode billeder af den. Nej. Hvad? Og det der, det var altså i gamle dage, det var hernede under stationen. Ja. Og der, vi drenge, vi havde jo været sådan en. Ja. Ikke? Jo. Mere eller mindre hjemme af vores fader. Ja. Og det var sådan, så havde vi årlig kapsalæs. Ja. Dernede. Aha. Så sejlede vi derfra, og så hen til remisen eller grusgraven der, ja. og så tilbage igen. Ja, så tilbage igen. Og altså, men altså, vi var inddelt i rigtig... Nå, det var rigtig kapsalæs. Ja, det der var rigtig altså, størrelse og mål, og dommer blandt andet, altså Marker, han var dommer, og farverdommer, og Thomas Larsen var dommer, og altså noget. Og så havde vi så, og med tombola og der ved. Ja, vel. Også på pladsen. Ja. Og så om aftenen, forstår du, så havde vi bald på hotellet. Nå. Så var der præmieuddeling. Ja, men jeg har endda sker derhjemmefra. Jeg lå sgu aldrig ude på anden præmie. De første, hvem tror der ret med første præmierne? Ja, det ved jeg sgu, hvad det kan være. Nej, hvad jeg nu siger det. Jeg var gerne lige ikke under Vilhelm. Nå, ja. Så kunne ja. de skulle. Hvad hedder det? Hvornår vil du tro det er fra? Jamen, det er jo, når jeg årstal. Ja. Ja, det kan jo... Ja, det er jo... Hvad har jeg jo... Lad os så sige. Ja, det kan jeg godt sige. For de måtte være med
Så var det til vi var 12 år. Ja. Eller også var det 14. Ja. Og så var det de ældste drenge til bestyrelsen. Deres fædre, de var bestyrelsesmedlemmer. Så Nå. Og så om aftenen, så bare vi jo... Ja, altså, så var det der var 12 år. Der ser, der var så... det kan jeg godt sige, der var 32, 60 og 61, 62. Jeg kan se på skierne, der står hjemme. Ja. Aha. Og det er min farmor og farfar. Det er over på hegnet. Nå. Jeg kan ikke gå på. Det har ikke noget, man kalder at gøre. Nej. Og det er bare brusen. Ja, dengang kunne man. Men der er jo noget tæt på det, ikke? Men det er fordi, man ikke rigtig kan se. Eller også det er der, hvor det stopper jo ikke. Fru Møllers have, som vi siger. Nå, jamen, Møllers have, der ligger meget længere hen. Ja, det gør det. Ja, Møllers have, men før Møllers have, der havde... Ja, der var en stor plads også, det kan jeg godt. Det var hotels. Nå, det var hotels. Der havde de have, og det var jo op med stigen og græsplæt, og så havde de sådan slået badehus ud. Nå. I hjørnet der. Nå. Ja. Hvad er det for nogle, hvad bruger de af de der lange, det ligner ligesom nogle grændrafter, der ligger der. Ja. Hvad de har været til, sådan nogle store grændrafter. Om det har været noget begyndelse, ja, det har været begyndelse til brobygning. Nå ja, det kan da godt være. Ja, det blev begge, det kan jeg huske. Ja, den ja. Nå. På den plads. Ja, som der var der. Det er så dig og Helle. Ja. Og det var, jamen det er nok mølle. Ja, der ligger de bag i. Ja, det er det næsten nødt til at være. Ja, fordi der var jo mølle og koster, og den ene var altid oplagt, altså, der var jo som reserve jo, ikke? Og det sejlede jo påske og pilsen, når der var rigtig mange, så sejlede de med dækfærgerne. Og så når den anden skulle på beding og sådan noget, og så blev den også lånt ud til de forskellige småfærger rundt omkring. Ja. Men det kan da, nej, det kan da ikke være dig og Helle. Nej, det er det. Nej, Ilse, ikke? Nej, det er kusinen. Det er en kusine, ja. Nu kan jeg godt. Ja. Hun går Sverige. Nu, altså. Ja, altså, det er rigtig. Ja. Og så er der Pørsten. Det er hun, men altså, billedet, det skal fortsætte ved siden af, det er en krave. Vi havde en tom krave. Hvis du ser, der kan sidde. Nå, ja, det sidder der så også. Det kan jeg godt se nu. Det var det drejer sig om. Nå. Nej, posten. Nej, så blev min far, han var jo ansat ved broen. Ja. For bromand. Nå. Så holdt den jo op. Ikke? Og så havde far jo, så blev jeg så ansat ved... Banen? Nej, færgen. Ved færgen? Nå. Ja, det er færgen. Så blev så det billetører der. Det er altså din far? Ja, indtaget så begyndte med tanken der. Ja. Det begyndte sådan lige småt og sådan noget. Ja, hvad havde din far? Han hed? Christian Rasmussen. Ja. Og hvad havde det blev mest. Altså, der var ikke derude at kende. Han blev altid kaldt Christian Bromand. Ja. Og jeg blev aldrig kaldt ud Kaj Bromand. Nej. Hvis der er nogen, der spurgte efter Kaj Rasmussen, det var sgu ikke. Nej. Ja. Hvad hedder det? Det var din hund? Ja, altså det var far som mors. Ja. Men den der er sgu en hel historie om Claus der. Ja. Forstår du? Det hed hunden, der hed Claus? Den hed Bob. Nå, Bob? Ja, det var Kravnet Claus. Nå, Kravnet Claus, jeg ved. Ja, den fulgte os alle steder. Nå. Og lige stedet for eksempel, om morgenen, når fiskerne kom ind, så fløj den derned og fik butter og alt sådan noget. Og der gik jo, de kunne klappe den og alt muligt. Og, det var galt. Ja. Nå. Ja. Der kan man bare se. Ja. Og så står du, og der kunne gå ligesom en hund. Nå. Nå. Og så en skøn dag, så var Claus væk. Og de savnede sgu alle sammen, de siger, jamen, hvor er Claus henne, siger, og stationsmesteren, han gik på jagt. Jamen, jeg har ikke skudt Claus, og de snakker, og de savnede jo også ned på havnen, ikke? Ja. Og det var jo skæg. Ja, det var den, ja. Nå. Og så en dag i avisen, så stod der en artikel, det var nede fra Holland. Der var et spøgelses
et spøgelse op i skoven, i den trætoppen. Nå. Der sad som en hund. Jeg ved. Vov. Altså, det ved vi jo ikke, om det var det. Nej, det ved jeg mig selvfølgelig. Det ved jeg. Men altså, vi spekulerer meget på, fordi der tager der mange skibe igennem. Ja. Ikke? Det satte sig der, så kom det ud, så bare sat, og så er det jo gået hen og tage den jo. Ja, det har de selvfølgelig. Og så kunne tage den med. Ja. Altså, det er bare en formodning. Ja, det ved jeg altså, selvfølgelig ikke noget om. Nej. Nå ja, der har jeg sgu ikke set, der var en krav der. Jo, det er den, det drejer sig om. Ja. Det er altså, de skal nok forestille, altså tagskuer, der blev bygget tagskuer helt ude på enden af færgen. Nå, ja. I sin tid, ikke? Ja, og så ligger der nogle både der. Ja. Kan man se. Og det er... Det er fra hotellet. Ja. Og det der, det er over fra Lindholm. Ja vel. Og det er købmand Støving. Og så er det far, der står bagved. Bagved bilen der, ja. De kørte over til Lindholm. Nå. Men, på isen. Men der har der ikke været ret meget. Jeg synes ikke rigtigt, der er nogen bygninger at se. Nej, men det var der jo heller ikke. Det var der ikke? Nej. Nej, det var jo en ferieøve og sådan noget. Det var en Brorsen fra Vordingborg. En familie Brorsen derude, der eksisterede nu, der er Savhørebro. Ja. Og der var tømmerhandler Brorsen. Altså, de havde flere. Ja. Og det var dem, der ejede den. Og så solgte den sit, så... Jamen, hvad var så I solgte det? Så blev der jo bygget. Jamen, det var til staten, der købte det så. Ja, til Lindholm jo. For Karl Pamin. Han kom derover og blev bestyret, og der er opsynsmænd. Nå. Egon og Wilhelm, de er født derovre. Ja, vel. På Lindholm. Nå. Og de kom først i land, der diskuterede at gå i skole. Nå. Ikke? Det var kærens. Ja. Nå. Ja, altså, selvfølgelig kom de i landet, altså, men ja. De flyttede. De flyttede det over fra. Ja. Og der byggede de det hus derhen. Det gule hus derhen lige over på Barberen. Ja. Nå, ja. Det er det kongelige. Så. Det er fra Broenvisen. Ja. Og så så jeg det her. Det kan du ikke se. Nej, det kan jeg ikke se. Det kan jeg ikke. Det kan jeg bare huske. Men er det så dronning Alexander? Ja. Og det der, det er altså hernede fra Møllers Have og så op til stationen. Ja, det kan hvordan det så ud med træer. Ja, det kan jeg også godt huske. Ja, lige, ikke? Jo, det kan jeg godt huske. I nord, så er der, de fælder jo kraft. Det er lort, de kan ikke tåle at se træer. De kan ikke tåle at se træer. Ikke? Ja, det er rigtigt nok. Ja. Det kan jeg godt huske, der var træer der. Ja. Der kommer et meget gammelt postkort, men det er rigtigt. Ja. Det er et gammelt kornmagasin, der ligger der med vindmøllen. Ja. Der var røgeriet, det er cool nu. Ja. Og købesforretningen. Ja, den er der også, ja. Ja, og der er et rødt hus der. Hvor gammelt du tror det er? Hvornår er den revet ned så? Det kan jeg altså sige mig. Det må jo altså være 40. Det var 40 20'erne. Ja. Fordi at den der, det er jo stadigvæk Vejerbod. Ja. Der ligger der. Man kan også lige ane hernede i hjørnet, at der er kommet skinner. Ja. Ja, det er der også. Det er Gudrun. Ja. Det var den nye færge, de fik, så Gudrun det her. Og så er der mere Broby. Ja, det er så Broby. Ja, det er jo alligevel fantastisk at se, ikke? Jo. Der er blevet brugt noget træ. Ja, det var det. Det meste af dem, det er nogle... mange af dem, far har taget, eller hun lavede, som sagde Christensen, der har taget dem der. Mm-hmm. Ja, der er ikke så meget med gelænder og sådan noget, som er ikke fast. Nej. Det brugte man ikke dengang. Nej. Så ligger der en eller anden derude, det blæser af helvede til, kan man sige. Ja. Jo, så der kom også nogle sandsugere og slød på dæmningerne. Ja, det har der selvfølgelig gjort. Ja. Og så er vi nok tilbage i starten igen. Ja. Nej. Og det der, det er en pensel morgen. Ja. Der holdt bilerne, de holdt
Herhen forbi dig. Nå, det er ikke til indvielsen, altså. Nej, det er bare en pinds morgen. Ja, vel. Ja. Og så blandt andet mig solgte aviser. Mhm. Ja. Der var flere aviser, jeg solgte Berlingske Tidende og sådan noget. Nå. Så er der nogen, der har solgt politik. Hvor kan det være så mange? Det var bare, at de skulle ned og kigge, eller hvad? Hvad? De skulle bare ned og kigge. Eller var det Nej, for de skulle til møde. Det skulle de selvfølgelig, ja. Ja, de ja. er klart, jo. De har ventet på færge. Ja, men den kunne tage 6, 7, 8 stykker ad gangen. Ja. Det højeste var 8. Ja. Og selvom vi sejlede med 2. Ja, så har der været, men det kan jeg da godt se, når der er så mange biler. Ja, hold da. Ja. Ja. Det er forbruget. Det er forbrugenvis. Det kan man også godt se, der er mange flere fag. Ja. Så det er bare dernede fra hjørnet. Ja. Der kan du se, blandt andet den bænk, der står derhen. Ja. Og så om aftenen, så der var unge mennesker, vi mødte jo også samtidig dernede. Og der var komierne, købmændene af komier, og de havde piger, og så var der hver af fiskerne, de havde en dreng og en styrmand, som Nå, ja. som Ja. og sådan noget. Ja. Og vi holdt så gerne til. Ja. Og der var Claus, der lavede kraven. Ja, nå. Ja. Og Det er på hjørnet der. ja, på den der, og der kunne ikke tåle at se nogen, den snørbånd. Nå, så skulle de den. Alle de snørbånd kunne komme til. Det var galt. Eller hvis de havde sådan der skilte sådan en pensel, sådan Ja. bridge, Så, nå. og så drillede den bare. Ja. Og der har været mange mennesker der. Ja, okay. Hornmusik og det hele. Ja. Det kan du se. Der er den der laste, eller... Nej, det er ikke en mat. Det er en kran. Ja. Forstår du? Den blev brugt til, når der kom tung gods med banen. Ja. Så kunne den vogne, de kunne køre der. Det er en under, og så... Og så kunne de tage... Ja, med taljer og alt. Taljer og alt sådan noget. Og det var den kan jeg godt huske, den har stået på ham. Nå, ja. Det var det. Den er jo ikke brugt dengang. Men jeg kan nej, men altså... Der i mange år. Ja. Det var det, den blev brugt. Ja. Det var tribunen, det er også indvielsen. Det var også til indvielsen, det blev lavet. Ja. Og så er det under krigen, eller så er det der på... Ja, det er så efter krigen. Ja, men det var jo også under krigen. Ja, det var det. Ja, det var. Og der skulle de jo sejle med det der. Så, så kommer de der knægte der. Ja, der kan du se, ja, det var der. Altså, han helt til venstre, han hed Bent Jørgensen. Ja. Og hans far, han sejlede også med færgen. Og så kommer mig. Ja. Og den næste, det er Niels Ebbe Dalberg. Nej. Og den næste, han hedder Karl Alfred. Det var Hovtor Peters søn. Og den næst sidste, han hedder Knud. Det var også Hovtor Peters søn. Og den helt til højre, han hed Bent. Nej, han hed... Det var Bent. Hvad fanden var nu det? Han havde Svend Åge. Det var Bents bror. Nå. Ja. Aha. Ja, vel. Ja. Jo. Ja. Ja, vi kan godt gøre det med. Og så færgehuset derhen. Og så lige for enden af værve, det var et ishus. Ja. Ja, der er ikke nogen stald eller noget på det, ja. Nej, der var sådan en lægemue hele vejen, og så var der altså lægetræer ude. Ja, det har været rigtig flot dengang. Ja. Ja. Der står de så. Ja, og den første til venstre, det er skipper, det er Norman. Og den næste, han hedder Karl Nielsen. Han var styrmand. Og den næste igen, han hed Lager Larsen. Og det var ham, der byggede det gule lille firkant nede på hjørnet lige over på røgeriet. Ved siden af Møllers, ja. Det byggede han. Hvad sagde du, han hed? Han hed Lager. Lager? Ja, han hed... Jeg blev godt rigtig til Lager. Ja, selvfølgelig ikke. Nej. Og sådan er det jo. Ja. Og så den næste, det var jo... det var jo hans svigers, det var skipper. Kaptajn Møller, det er han til højre.
Helt ud til højre. Han var skipper, ikke? Ja. Og ham der med kælddragen der, det var hans svigersøn, hvad fanden var han? Han fik selvfølgelig en tjeneste der. Og ham, der står i midten, det er Horstrup Peter. Hovsen og Peter. Ja, som vi kaldte, som vi har fortalt det før, at der var boet, eller var brugmand over på. Ham der står der med det hvide hubetræk der. Ja. Det er ikke Gerhard, vel? Nå, nej, til venstre. Ja. Nej, det er Norman, det var... Nej, til højre, ham der. Nej. Skipper der. Nej. Nej. Altså, den er helt til højre, det er kaptajn Møller. Kaptajn Møller, ja. Jeg har boet nede dernede, hvor Leje bor nu, ikke? Ja. Og så Norman har boet den anden ende. Ja vel. Ja. Aha. Det er også færdigt. Ja. Og det er også et vinterby. Det må være vinterby, ja. Ja, men det er nok ikke så gammelt. Der kan du se, det er mit skib. Det er dit skib, ja. Ja. Altså. Og hunden. Ja, og hunden, ja. Hvad var det? Og jeg har det sgu nu. Hvad var hunden hed? Han hedder Bob. Bob, ja. Ja, og skibet, det hedder Lilian. Det var altså, I kunne sige det. Hvor gammel har du været der? Jamen, der har jeg været bare. Jeg har været 10 år eller sådan noget, ikke? Ja. Eller, jeg har meget mere sådan noget. Ja, det er så farvet. Nej, altså, det er hernede fra. Det er for det første, det er far. Ja. Han var brugmand. Og den, der ligger derude, den hed Stege. Den gik sammen med Kodal, eller i stedet for Kodal, inden Kodal kom. Ja. Ikke? Ja. Ikke? Nå. Ja. Altså, den sejlede til Stege? Ja. Okay. Ja. Nå. Og du kan se hen på broen, så står der på skråt. Ja. Den skulle løses op på, og så skulle de rejser, de skulle gå op og dernede dem for at komme ombord. Ja. Og så, hvad det hedder, alt det kom jo den vej. Køer og hester og grise og passagerer og alt muligt. Det kom jo den vej. Ja. Jamen, hvor gammel vil du så tro, det der har været? Så? Ja, altså, det har jo været, altså, se, far han er kommet hernede i, jeg er født i 21, det er jo fra nok 21, det har nok været først i 20'erne og sådan noget. Først i 20'erne? Ja, mellem 20 og 25 sådan noget. Okay. Så er der Krabserland. Ja. Af de store både. Ja. Der er mere. Ja, der er jo. Der er med mange både. Ja. Men der har også været mange dengang jo. Nej, jo. Jo, når man nu ser dem her inden for havnen. Ja, men altså... Også det her, hvor mange der er. Ja, men altså det var ikke, jeg kan ikke huske, det var fandme ikke hjemlet kapsalæs. Nej, altså. Den der. Nå, har det været noget, de har holdt? Ja, altså noget, så de kommer fra hele landet? Ja, fra hele landet, nej, det var jo så meget sagt igen, altså, men nej, men her, der var ikke nogen, den eneste, der havde en kutter her, det var marker. Ja, det er rigtigt, det er selvfølgelig rigtigt nok. Ja. Jo. Og alle de andre for sejl, det var jo joller, og så var der nogle af fiskerkutterne, sejle for sejl, ikke? Jo. Ja, for det der, det er jo også forskellige slags, kan man sige. Jo. Ja, men altså, jeg kan sgu ikke huske, hvor fanden det var. Det var en eller anden, noget stævne. Ja, for det må have været lidt stort jo, så der er så mange både på det tidspunkt. Ja. Fordi at, der er der temmelig mange. Ja. Ja. Men altså, der er noget af det der er sat ind på billedet jo, ikke? De der damper og det, der sejler derude. Ja, den kender jeg. Men altså, der har været de der badeskuer og det der om bagved jo, ikke? Ja, så forstår du. Så gør du en skidtkrog dernede. Ja. Til sidst, ikke? Ja, det gjorde du selvfølgelig. Ja. Og så flytter de den op på den anden side på udbroen der. Ja. Ude der. Der har også været noget bedre derom. Ja. Men der kan havnen da ikke være ret gammel, vel? Der er jo hverken gangskuer eller noget der. Nej. Men toget, det holder det. Det holder derude, ja. Det gør det. Ja. Det gør det, ja. Men, og altså, tankeskuer, ja, de er bygget i, hvad søren, ja, men det har lige været det her 1919-20 eller sådan noget, det er omkring. Fordi det ser også ret nyt ud for alt sammen, ikke? Ja.
Når du siger pladsen og alt det der, ikke? Ja. Men jeg kan aldrig... Der har også været en mole derovre på den anden side. Ja. Jamen, der sejler færgen jo over. Jamen, jeg tænker på til ud til siden, ligesom hernede. Nå, ja. Ja, det har der været derovre også. Ja, men det har der altid været også. Ja. Nå, der var nemlig det var også en kapsalas. Ja. Og det der, jeg tror ikke, Christian Bang havde en. Ikke Theodor, vel? Nej. Det der, det var jo rigtig kvase jo til sig sejl. Nej, den der, det var et sådan lille, eller også var det, hvad fanden hedder, over fra Nyår. Her er også sådan, det er nogle gamle fejrebåde, som de kalder dem der, ikke? Ja, det er bare det, den er blank jo, ikke? Nej, den er malet. Når den er malet? Ja. Og den ser nemlig ud som om, at den er blank skarvet der, ikke? Og så ser stævnen også så store ud, så høje ud på dem. Ja. Ja, der er fuldt tryk på. Jamen, de kunne fandme sejle det. Ja. Fordi, jeg kan huske, far har hjælp marker. Han kunne ikke sejle. Nej. Så var han sgu altid med. Ja. Og de slogs altid med ham der, Christian Bang, og så ind over fra Nyår, ikke? Ja. Men det er sådan, fra det løbende, ikke? Ja. Der kunne jeg ikke helt med kværserne der. Nej, det kunne jeg ikke. Nej, det var altså, jeg kunne vinde noget, altså, og det var med kryds. Ja, Men så... Der er også noget sejl på det. Ja, jeg kan lidt tydeligt udstue, altså, de skulle sådan selvfølgelig drille hinanden jo, ikke? Ja, det er klart. Ja. Og så kommer der et gammelt billede af havnslået. Ja. Det. Ja, fandme sødt. Der kan du se, der ligger den gamle, der den anden damper. Ja. Hvad fanden var den hed? Den ene hed Stege, siger du? Ja, og så var der Kolan, og så var der... Jeg kan fandme ikke huske, hvad den hed. Ja. Og der står fra den nye havnplads. Altså, det er Stege fra den nye havneplads. Ja. Så det må være det omkring, hvor det er bygget, eller hvad? Ja. Havnslottet. Og havnslottet også, noget. Ja. Så. Ja, det var synd. Ja, det blev revet ned. Ja. Det var fandme ikke rigtig klogt, at den har lavet det her. Nej.